Elie, I har et projekt i gang sammen med NGF. Hvad går det ud på? Jamen, det er et ret stort projekt, som er støttet af Kulturministeriet og Statens Kunstfond, som har fundet en masse midler og en masse penge til, at kunst og kultur skal komme ud til alle børn og unge, sådan at det ikke kun er visse grupper i landet. Så derfor så er vi altså også kommet helt til Nakskov. Og vores projekt her, det hører sammen med fire andre kommuner, og sådan specifikt går på musik og krop. Så derfor så er vi så her fra Musikskolen, Lollands Musikskole, gået sammen med Gymnastikforeningen her i Nakskov. Og sammen er vi med Byskolen, laver vi så det her projekt. Musik og krop, som lærer børnene det her med at lære tingene lidt indenfra, sådan så at musikken og kroppen bliver sat sammen, og der opstår det her fælles tredje. Så det er sådan målet med vores projekt, og vi mødes med Byskolen de her 8 gange her op til jul. Ja. Og det er førsteklasser og børnehaveklasser, som vi er sammen med her. Og de har indtil videre taget rigtig, rigtig godt imod det. Der er nogen, der skal hentes tilladelse til at filme børnene. Det er noget, I har haft gang i også, ikke? Jo, det skal man. Det er lidt ligesom at hente en børneattest, når det er, at man skal arbejde med børn. Noget andet er, hvad forventer I af det projekt her? Vi forventer os, at børnene får en oplevelse af at bruge kroppen på en ny måde i samspil med musikken. Ja. Ja. Og så fornemmer du, at børnene, det er noget, de kan bruge, eller noget, de lærer noget af? Ja, jeg oplever, at de tager rigtig, rigtig godt imod det. Jeg oplever, at der også er noget kreativitet, der bliver vagt, hvilket især også inde med mig er noget, der ligger mig meget på hjerte, at det kun handler om, at vi som undervisere og facilitator skal præsentere noget for dem, og så gør de det, at det bliver sådan lidt, ikke er så lineært, men at vi derimod inviterer til, at børnene også finder noget kreativitet ind i dem selv, finder bevægelserne ind i dem selv, finder lydene ind i dem selv. Så derfor så oplever jeg i hvert fald, at de modtager nogle kreative inputs, og at der er et mere kreativt og legende rum i det, vi skaber, ja. End måske det, som de møder i deres normale skolegang. Så stod jeg her sidste gang, I har noget ballet i nogle år også. Ja, altså i det her projekt, der kører lige nu, der er det meningen, at børnene også bliver præsenteret for forskellige danseæstetiske stilarter. Herunder for eksempel ballet. Så har vi også Rafael, en ekstern underviser på fra København, en danser, som har præsenteret dem for noget moderne dans og noget breakdance, hiphop. Og så har vi også senere i forløbet den mere sådan taktile sand, som det bliver kaldt, hvor vi går ind og møder lidt mere yogaens verden. Og en tilgang, der sådan går ind og arbejder mere med nervesystem, og et mere sådan, en mere rolig tilgang til at bruge krop og musik. Der er noget med, I fortsætter vel, når det projekt er over her, så kommer der vel noget tilsvarende eller noget nyt? Ja, altså det håber vi. Der er sendt en ansøgning afsted til sådan ligesom runde 2, ja. som bliver en udvidelse af det nuværende projekt, og som så forhåbentlig kommer til at tilgodese de kommende børnehaveklasser fra næste år på forskellige skoler her i byen. Ja. Så det må vi se, om det bliver budt velkommen, og der bliver sat penge af til det. Så det håber vi at blive fik der. Ja. Ja. Og sidde i. Og
Vi siger farvel og går ned. Vi siger farvel og hej med dig.